Du er en af de nye handlende her i Holbæk. Hvordan er dit indtryk efter knap et halvt år? Jeg synes, der er mange mennesker omkring Holbæk. Der er rigtig mange mennesker. Vi har da i hvert fald solgt rimelig pænt i den tid, jeg har lavet i Holbæk. Og når man tager i betragtning af den forretning, jeg havde i Sorgenfri, så er det bestemt ikke dårligt at komme til Holbæk. Ingenlunde. Hvordan er det generelt for cykelbranchen for tiden? Cykelbranchen sidste år er gået frem med omkring en 18-20%. Så cyklerne er vist kommet for at blive, er jeg sikker på. Du regner med, at du stadigvæk har en masse at bestille fremover? Det er helt sikkert. Det kan jeg love dig for. Det er helt sikkert. Der bliver masser at lave. Ja, skal I regne sådan her for den der vægposen? Nej, en flot, fordi min mand har selv vundet den. Ja, jeg vil gerne have ned og trække sig på bær på den. Så snupper jeg den, så putter vi kaninen med i posen. Ja, der er nogen, der har været heldige. Ja, kuglepen. Kuglepen og hans går jeg nu, jeg er meget, der har været i min mand. Jeg vil fortælle dig om vores tjenestegrin. Det er hjertet til civilforsvar. Vi har husk at stå på lige uden for døren. Er der nogen, der så Melodi Grand Prix i lørdags? Jamen, så vil I også lige genkende til den familie, der kommer nu. Det er nok Danmarks allermest populære familie. Og det kan man også se på det antal publikum, der er dukket op her i eftermiddag. For første eller anden gang i Jernløses historie skal vi præsentere jer med et ordentligt bifald fra publikum. Kjeld og Hilde Haik. Mange tak skal I have. God eftermiddag og rigtig hjertelig velkommen. Tak skal du have. Det er sjovt, den mand tror, alting drejer sig om ham. Men det gør det jo egentlig også, fordi han har skrevet et nummer om sig selv. Har jeg det? Ja. I nat tager den gamle fat. Ved du hvad, den handler om et gammelt spøgelse, så det må være dig, den er skrevet om. Den kommer i hvert fald her. Har du set en fin ballon? Med køler og hylde på, garn og hulde. Nej, hvor er den altså flot. Uffe Christensen, det er jo en meget ny forretning i Holbæk, og så er I allerede med på messen her. Ja, vi startede den 3.2.89, og jeg må nok tilstå, at vi har haft en rigtig kanonstart. Der har virkelig været et behov i Holbæk for at lege tv og video ud på den måde, som vi gør det. Og vi er virkelig blevet godt modtaget. Og så har vi også følt ligesom, at vi måske var lidt forpligtet til at vise de øvrige her i lokalområdet, hvad det egentlig er, vi gør. Og også at vi, går over og tager paraboler med ind under det samme koncept, sådan så vi faktisk i dag er leveringsdygtige fra 14 tommer til meget fornuftige penge, og så paraboler også til meget rimelige penge. Og vi er meget glade for den modtagelse, vi har fået.
hvordan har forbrugernes interesse været her på messen? Har der været mange omkring at se på jeres ting? Jeg synes, den har været godt besøgt i dag, og der har været, der har været stor interesse for det. Nu er det jo også underholdning, vi sådan sælger, og det er jo noget, folk er meget interesseret i. Ja, det synes jeg. Stig Chabert, det er jo lidt trange forhold, du har her på udstillingen. Ja, det er det. Det er ikke ligesom vi er vant til at være til daglig. Der har vi jo 520 kvadratmeter, hvor vi har fyldt op med alle slags varer, både tæpper og vinyl og linoleum og kork, samt alt det tilbehør, profiler og sparel med tårerplader, fordi det er folk, der selv vil lave det. Vi har sådan set, føler vi selv helt bredden inden for gulvlæggen. Du har så et bredt udsnit af det, du har i din store forretning. Det har du med herude? Nej, det vil jeg ikke sige, for skulle vi begynde at samle et bredt udsnit under 16 kvadratmeter, det kan vi ikke. Vi er bare nødt til at tage de der varegrupper, der kører ret kvikt, kan man sige, til daglig. Det har vi taget med herned, fordi vi synes, at det er det, der kører, og det må være det, vi skal have her. Det vil sige, hvis man gerne vil have nogle lidt mere specielle ting, end hvad du kan se her, så må man altså henvende sig i så skal man komme ud i butikken, fordi der kan vi give selvfølgelig også en meget bedre service, vi kan her. Servicen her er begrænset ved, vi kan jo ikke vise alt det, vi har, vel? Men hvis folk kommer ud, så har vi altid tid til at gå rundt med dem og vise alle de der former for gulvbelægning. Det gælder, som jeg siger, både tæpper og linoleum og vinyl, og vi har et meget stort udvalg. Jeg synes, det kunne være sjovt at gøre folk opmærksom på, hvor dårlige bremser og støddæmper mange bilister kører med. Og det synes jeg så bedst, jeg kunne gøre ved at tage nogle, tage nogle slidedele med, som har siddet på nogle biler, som har været meget dårlige. Hvordan er dit indtryk af den danske bilpark? Er det du ser tit? Ja, det er det. Dårlige støddæmper og dårlige bremser kører mange biler med. Jeg tror, der kører flere, end man egentlig tror. Altså, især støddæmper er et forsømt område. Mange støddæmper bliver først skiftet alt for sent. Vi ved jo godt, at det er farligt at køre med dårlige bremser, men hvad betyder det med støddæmperne? Støddæmperne er meget vigtige, dels for køreegenskaberne, og dels for blandt andet dækslid. Og det er kendetegnet mange dæk, som er slidt alt for hurtigt ned, skyldes mange gange dårlige støddæmper. Og så går det jo så altså også ud over trafiksikkerheden og bremseegenskaberne, når dækkene det går især ud over trafiksikkerheden med dårlige støddæmper. Og her er det så Bente fra GN Collection. En let todel sommerkjole til 949, en blæserjakke til 749 og hendes hat til 259. Dan Christensen, det I har med på udstillingen her, det er egentlig noget af det mest moderne, og vel nok det, der har været i den største udvikling i de senere år. Ja, der er sket en fantastisk udvikling på biltelefoner. Blandt andet så har man jo set en prisfald på over 40%, og det gør så, at mange forretningsfolk er blevet mere interesserede i at købe biltelefoner i dag. Hvis man tager vores Cityman, så er det nok noget af det allermest avancerede, du overhovedet kan få fat i. Den er let at tage med, putte den ned i en lomme. Du kan også sætte den ind i en bil, hvis du har lyst til det, og køre med den. Hvilke andre produkter har I med på udstillingen? Ja, udover mobiltelefoner, så har vi også Canon Telefax med. Og med Telefaxen, der kan man sige, der får man jo en hurtig og nem kommunikation fra virksomhed til virksomhed. Det vil sige, at man rent faktisk kan undgå at skal sende breve, men kan bruge Telefaxen og så sende sine beskeder via den. Og det er vel i og for sig det allermest moderne, der er kommet frem inden for kommunikation. Ja, altså telefax og biltelefoner, det er jo nok noget af det mest avancerede, du i dag kan opdrive ved kommunikation.
Dels til industrier og dels til privatboliger, hvor vi jo i Svinninge blandt andet har et demonstrationskøkken, hvor vi har mange gæster. Og det plejer vi at tage med ud på messerne for at fortælle lidt om, hvordan man for mindre strøm kan få den samme komfort, fordi vi jo mange gange sløser lidt med energien. Men denne gang har vi valgt en anden måde at gå på messe på, fordi vi jo i nærheden af Nørre Jernløse har åbnet vores distriktskontor ned i Tølløse. Og det blev åbnet i efteråret 1988. Og når vi åbner et distriktskontor, så har det flere årsager. Og først og fremmest har det noget at gøre med, at vi gerne vil være ude i nærheden af de kunder, som vi betjener. Men det hænger også sammen med, at i og med, at der er et distriktskontor, hvor man dagligt færdes i området, så har man god føling med, hvad der sker, og med hensyn til det, der lægges i jorden. Og det er jo sådan, at næsten alting skal gemmes væk nu om dagen. Og derfor findes der mange ting. Telefonkabler, fællesantennekabler, gasledninger, vandledninger. Og når man dagligt færdes ud af området, så har man en god føling med, hvad der gemmer sig i jorden, og har derfor mulighed for i et samarbejde og med kendskab i øvrigt at gøre det så gnidningsløst som muligt. Bango! Og du har vundet en far. Du har vundet en hel aften med de der 2 høns. Nej, det må have været en anden præmie. Nå, men vi venter spændende, og så går vi bare i gang. Nu smøger det ærmer. Klokken 7 står han op, klæder sig på og må skynde sig. Forsvinder med et kort farvel. Han er væk som en drøm, man har glemt. Og jeg ønsker kun stadig var her hos mig. Stand her på Jernløsemessen. Jeg vil gerne præsentere mig selv. Jeg hedder Per Damgaard, er 45 år. Til daglig er jeg kriminalassistent i det kriminalpræventive råd, hvor jeg arbejder med forebyggende arbejde. Jeg er opstillet som det konservative Folkepartis spidskandidat her i Jernløse Kommune. Jeg ser frem til i den kommende tid at møde vores vælgere rundt omkring, jo tættere vi kommer på kommunevalget. Og lad mig også til den ende sige, at et godt lokalsamfund, som er værd at leve i, det sikres bedst gennem en konservativ indflydelse. Der er lidt trængt i øjeblikket. Er det så ikke lidt vågeligt, kunne man kalde det, at starte et nyt firma med autotilbehør? Jo, altså det vil jeg jo nok også sige, og specielt ikke mindst i efterårssæsonen, hvor vi startede i 88 her i december måned. Men jeg mener dog, at vi ligesom har satset på det, som bliver fremtiden. Når først vi når et par år længere frem, så er det den retning her, vi skal satse på. Med parabolantenner. Og på udstillingen i dag, der har I jo noget helt moderne med. Ja, det er den nye fra Philips, en 65 cm Philips parabol, som kan tage alle de nye satellitter, eller rettere sagt Astra-satellitten. Og den kan tage noget nyt, der hedder D2 Mark. Så hvad er det for nogle programmer, der er på Astra-satellitten? Det er de 4 nye Sky-programmer, og så er det ScanSat TV3, og det er ScanSat TV4, som kommer her i efteråret. Og så er der kommer totalt 16 kanaler. Men du kan ikke tage TV Holbæk på din parabolantenne? Det kan man desværre ikke. Så skal man have et rigtigt fjernsyn, som det vi har der. Lad os se lidt på det. Ja. Det er et 3-tommer. Et 3-tommer flydende krystaller. Og der har vi i øjeblikket et TV2, vi modtager, men det kunne lige så godt være TV Holbæk, som vi har her. Det vil sige, at hvis TV Holbæk havde sendt i øjeblikket, kunne vi have fået det på skærm? Så kunne vi godt have fået det. Det kunne vi godt have.